Så er der serveret. Værsgo og velkommen. Altså, det gider jeg ikke have med. Værsgo. Tak. Velkommen. Er det økologisk? Økologisk? Nej. Nej, det kan jeg sgu også godt forstå. Det skulle også alt for dyrt. Altså, det kan godt være, at det virker dyrt nu, men prøv at tænke på, hvor dyrt det bliver at skulle rense alt grundvandet. Hvad er egentlig forskellen? Jamen for eksempel så mænds sædkvalitet faldet med 50% de sidste 50 år. Så er der serveret. Værsgo. Ej, hvor ser det godt ud. Ja, men det er jo også økologisk. Ej, jeg vidste ikke, at man gik op i økologi. Jo, det har jeg altid gjort. Wow. Sundt for kroppen, og så er det godt for sædkvaliteten. Nej, er det rigtigt? Det er det. Ja, så Skål. bliver det klogere. Skål.